Man kan egentlig ikke sige, at Christian Zahrtmanns teknik gør så meget væsen af sig i det her billede, men han har udnyttet alle de tekniske muligheder, der ligger i oliemediet, til at skildre en masse forskellige teksturer og materialevirkninger på en overbevisende måde. Og det har han gjort til dels ved at anvende en lagdelt teknik, hvor de forskellige farvelag tilsammen giver et udtryk eller en virkning, som den han nu har ønsket. Men tilsammen med forskellige omarbejdelser og ændringer, som han har foretaget under udførelsen af maleriet, så har den her lagdelte teknik bevirket, at der er opstået forskellige tørringsfænomener i farven. Det er nemlig sådan, at når der er mange forskellige farvelag, så tørrer de ikke nødvendigvis på samme måde. Det afhænger lidt af pigmentindholdet i det enkelte farvelag. Og det gør det vanskeligt at kontrollere tørringsprocessen i sit maleri. Og den lagdelte teknik har i det her tilfælde bevirket, at der mange steder i maleriet er bitte små optørringsrevner i farven. Nu nævnte jeg, at optørringsrevner også kan forekomme, når maleren foretager ændringer i sin motiv ved at male henover. Og det er noget, der er meget tydeligt i Carl Blochs maleri fra et romersk osteria.